Temaet for i dag, det er, at øh, der skal to til en tankgruppe. Øh, og hvorfor vil jeg tale om det? Det vil jeg tale om, fordi at øh, det vi øh, typisk og ofte øh, oplever, øh, enten som sælger eller som øh, salgschef, det er det er to ting. Den, den ene ting, det er, at vi øh, tit oplever, at, at pipeline, den er inde i CRM-systemet. Øh, der er jo nogen, der har lagt den derind. Det er jo typisk sælgeren, der står for det. Uh, udfordringen med pipeline er, at den stemmer ikke overens med virkeligheden. Den er tit og ofte uh, langt mere uh, positiv, altså det vil sige, at den er overvurderet i forhold til det, vi ender ud med at have. Ja. Så det er den ene situation, man kan, be man kan uh, befinde sig i. Den anden ting, uh, jeg vil tale om, det, det er det her med de knappe salgsressourcer. Uh, og det her med, at en sælger kan jo typisk godt se sig selv i den situation, at de har rigeligt at lave. Der er masser af ting, de kan give sig til. Der er masser af sager, de kan kaste sig over. Øh, CRM-systemet kan jo flyde over med leads fra, fra marketing, i hvert fald de sælgere, der er heldige. Øh, men de har jo så bare ikke tid til at, at, at nødvendigvis bearbejde dem alle sammen. Så det, vi kan snakke om, det er, hvordan kan vi i forhold til de her knappe ressourcer, vi har, i stedet for at salgschefen skal til at ansætte nogle nye sælgere, for at bearbejde den mængde leads, der kommer ind, Jamen, hvordan kan vi så komme igennem bunken på en fornuftig måde? Så det er et spørgsmål om at kunne udnytte ressourcerne på den bedst mulige måde. Årsagerne til nogle af de her problemer, kan vi så snakke om. Altså den her situation, vi befinder os i, det er jo typisk øh, nummer et. Når man skal vurdere ens pipeline, så vil jeg eller du, som sælger jo typisk... Det er jo et folkefærd, kan man sige, som er meget, meget optimistiske. Det er jo en enorm styrke for dem, men de er jo tit meget optimistiske. Og det vil sige, at når de går ind og vurderer den enkelte sag, de arbejder på, så har de en tendens til at overvurdere sandsynligheden for, at de så i sidste ende også kan lukke salget. Og det vil sige, at det er jo baseret på mit skøn og min mavefornemmelse. Meget følelsesbaseret i forhold til, er der en chance for, at vi kan lukke den her sag? Eller er det noget, vi skal parkere, og skal vi fokusere på noget andet? Så nogle gange så sker der det, at man forelsker sig lidt i sagerne og overvurderer sandsynligheden for at lukke dem. Det, det kan vi snakke noget mere ind til. Og den anden ting, vi kan snakke om er omkring og årsagen til, at, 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 pipeline kan være for, ikke er så god, som den burde være, det er det her med, at vi, vi, vi også har nogle, vi har nogle knappe salgsressourcer, som vi godt kunne tænke os at, og som sagt, at få noget mere ud af. Og årsagen til, at vi hvad det hedder, gerne vil have så meget ud af ressourcerne som muligt, det er jo fordi, det er dyrt at ansætte sælgere. Det er svært at få fat på nogle gode kvalificerede sælgere, så vi skal sørge for, at de bruger deres tid mest effektivt muligt. Når det er, at en sælger sidder og arbejder med sin leads, så er det jo typisk sådan, at han modtager. Han har inde i sit CRM-system, kan jo se, at marketing arbejder på en masse leads. De leads de kan komme ind fra en webform, de kan komme ind fra en informal, en masse steder. Det kan vi komme nærmere ind på ved en anden lejlighed. Men på et eller andet tidspunkt, så har man inde i, leads, inde i ens CRM-system en masse leads, som bygges op. På et tidspunkt, så vælger marketing så at sige, væskod og giver dem midler til salg og så havner de ned i, i salstrakten. Og når de her leads, de så dumper ned i salstrakten, så er det jo typisk sådan at, at, at så har man et system, der hjælper sælgeren med at, at beregne, jamen hvor stor er sandsynligheden for at vi så reelt set kan lukke salget. Det foregår typisk ved at, at jo længere en, en salgsmulighed ligesom dumper ned igennem systemet, og jo længere den kommer ned i i salstrakten, jo større sandsynlighed ser systemet så for, at man så reelt set øh, lukker det her øh, salg på et eller andet tidspunkt øh, ude i fremtiden. Problemet med den metode er, at den giver ligesom den anden metode til at vurdere ens øh, pipeline, altså den mavefornemmelse, øh, som sælgeren nu har. Den her metode den er også meget øh, behæftet med, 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 med stor øh, usikkerhed, og det er den, fordi typisk er det jo forkert at antage, at fordi man kommer tættere på en, på den dato for, at man lukker salget, at så øges sandsynligheden for, at man vinder salget øh, i samme takt. Det er meget forskelligt, øh, hvor, hvor meget man arbejder med forskellige salgsprocesser. Øh, nogle virksomheder kan have en lang indsatsperiode på, øh, på helt op til flere år, andre arbejder måske med, med nogle måneder. Det er meget forskelligt, men under alle omstændigheder, så er det meget ofte, at man har et system, som hjælper og guider sælgeren igennem en proces, og efterhånden som han kommer længere og længere hen i processen, så vil systemet også øh, opdatere sandsynligheden for, at han lukker det givende salg. Problemet er bare, at det ikke altid er sandheden. Det kan jo godt være, at man til at starte med har tre konkurrenter, tre potentielle konkurrenter, og i virkeligheden øh, er der kun en fjerdedel chance for at lukke salget. Det er jo ikke sådan, at fordi man kommer tættere på en, på en, en dato for at kunden træffer beslutningen, at man så rent faktisk også er tættere på at vinde den salgsmulighed. Det kan være, at man stadig har tre konkurrenter derude, og derfor så er sandsynligheden den samme, og du finder først ud af det den dag, at kunden reelt set træffer sin beslutning. Så det er den situation, man befinder sig i. Så vil jeg i, i den forbindelse så vil jeg lige fortælle en lille historie, fordi at, uh, min kæreste hun inviterede mig til Rick Astley koncert. Uh, her i weekenden. Uh, og jeg var jo sådan lidt, uh, lidt, lidt forbeholden, uh, men som mange andre gange, uh, så uh, deltager man i noget, og så viser det sig, så det rent faktisk uh, bliver rigtig godt. Og på et tidspunkt, uh, dem der så kender Rick Astley og uh, var på Disco disco tilbage i 80'erne, uh, de uh, genkender jo så, uh, også den her sang, Never Gonna Give You Up. Og da de spillede den, så kom jeg til at tænke på min gang på diskotekerne tilbage i slutningen af 80'erne og starten af 90'erne. Og hvorfor nævner jeg så det? Jamen det gør jeg, fordi I kender jo også det her med, at man som ung var jo meget optimistisk, og man bød jo den samme pige op til dans. Gang på gang på gang i løbet af aftenen. Og det kan godt være, at hun sagde nej, men man prøvede igen lidt senere, og man prøvede mange gange, og hun blev ved med at sige nej. Problemet var så at til sidst, jamen, så slukkede de for musikken, og folk gik hjem, og så havde man slet ikke været ude og danse med nogen piger. Og dengang, der kunne det have været rigtig, rigtig godt, hvis jeg havde haft en, øh, en ven, som lige kunne prikke mig på skulderen og så sige, Benjamin, prøv lige en gang at være opmærksom på, det kan jo godt være, at hun slet ikke er interesseret i at danse med dig. Og det er derfor, jeg siger, der skal være to til en tango. Og det kunne være rigtig godt at have en ven, der lige kan fortælle en, hov, hun er egentlig slet ikke interesseret i at danse. Det kunne jeg have brugt dengang. Og i dag kan jeg så se, 30 år senere, der er rent faktisk utrolig mange sælgere, der er ude i den virkelige verden, når de øh, står og skal vurdere, jamen den her kunde, er de overhovedet interesseret i en tango med mig? Øh, eller... Skulle jeg bruge min, øh, min energi på noget andet, der kunne de godt nogle gange lige bruge en ven, der kommer ind og siger, hallo, giver et prik på skulderen og siger, det virker til, at den her kunde egentlig slet ikke er interesseret i at danse. Og hvorfor er det interessant? Jamen det er interessant, fordi så er vi tilbage til det her med ressourcerne. Igen, man går ikke bare ud og ansætter en ny sælger, fordi man har en masse leads, man, øh, man kan arbejde på. Det gælder om at bruge de ressourcer, man har, og den tid, man som sælger har, på den mest effektive måde. Øhm, og det, det er derfor, at det er interessant øh, at snakke om, hvordan vi så vurderer vores pipeline, inden vi lægger al vores energi og alle æggene, kan man sige, øh, i den samme kurve. Øhm, og så vil de næste spørgsmål, det vil sikkert være, jamen, hvad, hvad skal jeg bruge den viden til, og hvorfor er det interessant? Det er interessant. Fordi det er her, at man har muligheden for at få nogle ekstra værktøjer på banen. En sælger skal jo have den styrke, at han bliver ved og bliver ved. Uh, han får et nej hos en kunde. Det er det samme som, at han stopper. han skal jo ikke stoppe med at sælge. Han skal jo blive ved, og han skal henvende sig til den næste igen og igen. Og det er jo en fantastisk egenskab at have. Problemet er, at han skal bare have den der hjælpende hånd når det er, at der er en kunde, han har arbejdet på i uforholdsmæssigt lang tid, så er der nogen, der lige skal gøre ham opmærksom på, hov, hvad sker der her? Hvorfor bruger du så meget tid på den kunde? Måske skulle du hellere bruge dine ressourcer herover. Og det samme kan man sige for salgschefen. Han sidder til, man sidder som salgschef, man er på møde med, med sine sælgere, man har en status, hvordan går det med pipeline, man skal sidde og vurdere den. Og så kunne det være rigtig godt, at man får noget andet end bare det input, der kommer fra sælgeren, den mavefornemmelse, sælgeren har, øh, hvor meget tror han på, at den her sag kan lukkes eller ikke lukkes. Øh, og der er det rigtig godt for, for sådan en som salgschefen, som også lige at få sådan en en uvildig øh, tredjepart øh, ud over ham selv og sælgeren, til ligesom at sige, hov, den her salgsmulighed, det er noget skidt. Lad mig bruge mere tid på den. Det kan være, at I skulle kigge herover i stedet for. Og så har man den der dialog i stedet for, det hele bare er baseret på enten en sælger, som har en god fornemmelse, eller øh, et system, som øh, bare sætter en værdi ud fra en, fra en salgsfase. Så det vi kan gøre med det, øh, det er at begynde at, at kigge på nogle nye ting. Altså det er øh, det, jeg vil foreslå, at man kan gå i gang med. Det er øh, noget af det nye, der er kommet øh, fra Microsoft, og det er artificial intelligence. muligheden for, at man kan få et prik på skulderen, altså en god ven, som siger til en, hov, vær opmærksom på, at den og den sag, den er ikke interessant for dig. Hvis du gerne vil finde nogen, som er interesseret i at danse med dig, så kig på det her over i stedet for. Og det man gør, det er, at man implementerer en eller anden en model, en AI-model, som kan hjælpe en med og se på nogle mønstre, altså nogle ting i data. Så efterhånden, som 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 leadsene, de bliver konverteret over i salgstrakten igen og flyder ned igennem hvad det hedder processen, så vil man tit og ofte danne mere og mere data i systemet og det som ens ven eller AI kan, kan hjælpe en med, det er at se nogle mønstre i de ting, som, som vi som mennesker ikke kan se. Og det er her, det bliver interessant. Der får man den her ven, som simpelthen kan spotte nogle ting, nogle trends i de data, man har i crm systemet Og faktisk selv kan trænes op til at blive bedre og bedre og bedre, som tiden går, efterhånden som man får mere og mere data. Jamen, øh, det er ikke meget dyrt, fordi øh, det her med artificial intelligence og øh, puha, øh, jeg vil gerne i gang i morgen, og øh, jeg vil helst ikke bruge øh, for meget tid på det. Øh, vi, kan ikke, øh, vi kan ikke ansætte øh, 50 højt kvalificerede øh, systemudviklere, øh, sætte dem ned i en kælder, og så sidder de dernede og, og drikker cola og spiser pizza og kaster sig i krams med avancerede algoritmer. Og så kommer de op af kælderen efter et år, og så siger de, at nu er vi færdige, og så viser det sig, at de er ikke engang halvt færdige endnu. Og så kan de gå ned i kælderen igen. Og så har vi jo øvrigt brugt mange millioner på det. Det er heller ikke det, vi skal. Den gode nyhed er, at hvis du har Dynamics 365 for Sales, så har du mulighed for at bruge Sales Insights. Du kan bruge det i morgen, så frem, at du historisk set har opbygget nok data til det. Og... Hele den AI-model, der ligger nede i bunden, den har Microsoft øh, lavet for os på forhånd, så den er sådan set bare klar til at tage i brug. Så der er ikke nogen grund til at vente øh, på, at øh, de her 50 systemudviklere har siddet nede i kælderen øh, og spidtager og, og, og er færdige og, og kommer op og siger, at nu har vi en løsning til jer. Så, så det er bare at komme i gang øh, med det samme. Det var det hele, jeg havde at fortælle. Og øh, ja, tak for det.